Goddag. Denne gang skal vi kigge på, hvordan man kan lave en skabelon for at bestemme og tegne tangent i et givet punkt. Jeg anbefaler, at I laver sådan en skabelon hjemme, inden I kommer til eksamen, så kan I bruge den under eksamenstid, når man er stresset. Vi starter med at skrive restart. Vi kan selvfølgelig bruge kommandoerne i Maple. Og så starter vi med at definere, hvad funktionen er. Med røde tekst har jeg en slags vejledning, hvor du kan ændre de ting, der kan ændres. Det vil sige, man kan ændre forskriften, man kan ændre det punkt, hvor tangenten skal bestemmes osv. Så vi starter med at definere funktionen. Ved at sætte kolon lighedstegn, skriver vi forskriften. Og så her ændrer vi x0 til det givet punkt i opgave. Den her ligning nummer 3 skal du ikke røre ved, det vil sige, den skal stå som det er. Og så kører vi tre udråbstegn, og til det her, så kan vi sige vi kan sige en ligning for tangenten. Hvis vi skulle få begge grafer i samme koordinatsystem, så skal vi først definere to grafer. I den første har jeg defineret, at her skal vi have grafen for f af x, og for x'erne 5 til venstre og 5 til højre for x0, så kan vi se, hvor vi har grafen og tangenten samtidig. Og så har jeg valgt, at graferne skal være i blå, og med legend mener jeg det beskrivelse, der følger lige efter grafen. Hvis I kigger lige under grafen i grafsvinduet, så kan I se, at her har man disse to forklaringer for graferne. Så her skriver at under graferne skal man skrive, at det er jo f af x. Og den anden graf definerer jeg som, altså forskriften skulle være right hand side, det vil sige højre side af ligning nummer 3, altså tangenten. Og så her igen x'erne 5 til venstre og 5 til højre. Farven skal være rød, og legenden, altså den beskrivelse for graferne, det skal være tangenten. Og så bruger jeg det her vis plots, P1 og P2. Og hvis jeg gør det og kører tre udråbstegn, så får jeg både grafen og tangenten tegnet i samme koordinatsystem, hvor vi kan se begge to. Vi har sørget for, at Maple tegner den også zoomer ind i det rigtige sted. Ellers normalt tegner Maple graferne fra -10 til 10. Det var alt vi havde for den her gang.